Hej John. Poker på Nå. Okay. Hej. Han går heller ikke. Nej. Så er det Kenneth. Kenneth? Ja, han plejer at være frisk. Vi prøver. Hej Kenneth. Poker på fredag. Det lyder godt. Du kan godt, yes, bare tage pengene med. Vi ses. Hej. Var det en venner? Ja, en vinder. Hej morgen. Ja, den er fredag. Nå. Hej Niels, det er Jonas. Hallo? Hej Rune! Det er Jonna. Frisk på noget poker på fredag. Det lyder godt. Hej Victor. Nå, du har ikke råd. Okay. Så klog. Hvad, Jonas, har vi ikke Stevens nummer? Nej, han har jo ikke nogen telefon, så vi bliver nok nødt til at tage ud til ham. Nå, for det. Hvad, Jonas, er du sikker på, at det er herude, han bor? Det skulle være herude omkring, ja. Jamen, der er sgu ingen, der kan finde på at bo i en skov. Jo, det kan så klog. Hej, Steven. Vi vil bare høre, om du ikke kom til poker på fredag. Husk at tage en masse penge med. Hvad så? Er du klar? Ja, det går nok. Super. Velkommen til, gutter. Jo, tak. Hej. Hvad siger du? Og så er han kommet. Ja, han sidder derinde. Hej Rune! Smut nu bare ind med dig. Joel. Så er der serveret. Hvad er det for noget? Kom nu, Maja. Ja. Vend vores penge. Blinds. All in. Joel, Ja, en drink. selvfølgelig. Hvad skulle det være? Reggae starter beach på banen. Sådan kommer over. Hvad skulle det være Mexico start? Selvfølgelig. Check. Jonas, skulle du i det mindste ikke bare proppe det i en skål eller et eller andet? Jo, nu kan jeg godt.
Race med 60. Et stykke regular starter pizza Alabama. Mexican style. Der gør. Og vi har en med. Igen. Blinds.